Hvad så sammen? Velkommen tilbage til endnu en video på min YouTube-kanal. I dag har vi Philip med. Ja! Og i dag, der skal vi lave en video, hvor vi laver tre fodbold-challenges. Den ene er crossbar-challenge, den anden er call-out penalty, og den sidste er, hvor man snor rundt 10 gange, og så bliver man helt vildt rundtosset, og så skal man score. Lad os begynde. Okay, vi starter som sagt med crossbar challenge. Jeg starter, og det er bare den, der rammer tre gange crossbaren først. Og ja, lad os begynde. Så er det min tur, og Vitus han har allerede fået en crossbar, så jeg må bare håbe og se, om det er, om jeg kan få to. Stadig 1-0 til mig. Så lad os gøre det. For at ydmyge ham lidt mere, så tager vi lige med weak foot. Venstre. Så er det blevet min tur igen. Jeg fik 1 point sidste gang, så jeg håber bare, jeg får et til igen, sådan så jeg udligner. Så nu er det blevet min tur igen, så jeg håber bare, at jeg vinder, fordi der står 2-2. Jeg skal bare have en ind, fordi så er vundet. Næste challenge, det er call-out penalty. Det er, hvor det er, hvis jeg nu siger højre oppe der. Jeg scorer deroppe, så får jeg 1 point. Og man har højre oppe, venstre op, i midten, venstre nede og højre nede. Okay, jeg starter. Jeg starter med venstre top. Nej. Så er det blevet min tur, jeg tager højre nede. Venstre nede, tilbage. Højre nede. Sidste skud. Venstre nede. Jeg har kun højre op. Vi var så dårlige, at vi begge to kun scorede 1 mål, så nu tager jeg bare forfra. Jeg tager... Jeg tager
højre ned. Okay, nu er det tredje og sidste challenge, fordi at mig og Philip, vi har vundet en hver. Så den her challenge, der må man rundt 10 gange sådan her, så man bliver rundt tosset, og så skyder man til den anden bold, og så den, der først scorer, har vundet. Okay, jeg starter. Nu er det så blevet min tur. Jeg håber bare at score, fordi så har vundet. Easy. Så nu er det blevet min tur. Det er lidt sværere, end man tror, men man håber, man vinder hele tiden.